tirsdag. Står her i dag, det er fordi træerne er væk, og ved I hvorfor de er væk? Så skal jeg nok fortælle jer det. Der var nemlig en mand. Jeg er ligeglad. Jeg ønsker mig en stjerne. Det er mit eneste ønske, og det er det eneste, jeg ønsker mig i min fødselsdagsgave. Det er der jo begyndt. Er der nogen af jer, der har nogle helt vilde ønsker? Må jeg så høre, hvad ønsker du dig til jul? En hest. En hest? Er det et vildt ønske? Det er det, hvis den ikke er tæmmet. Og den er også ret vild at pakke ind. Hvordan vil du foreslå, at man pakkede den ind og lagde sådan en hest under juletræet? Vi kan den pakket ind, men så både på en bondegård, og jeg bare have, at den skulle stå ude i stallen juleaften. Det var en meget god idé. En hest. Er der andre, der ønsker sig en hest? Du tænkte dig, kom herop. Sådan. En rigtig vaskeægte rockstjerne. Og nu kommer du herop. Hele vejen op.